Goddag. Velkommen til. Jeg hedder Henning Petersen, og jeg har et vidnesbyrd her, der omhandler mit liv med Kristus. Det indbefatter mit missionsarbejde, mine erfaringer med Jesus, og så allermest også om mit menighedsliv. Det missionsarbejde, jeg har lavet igennem tiderne, det har ikke så stort et fokus på de familiære forhold og de erhvervsmæssige forhold, der har været i mit liv. I de 6 årtier, jeg har levet, har jeg altid haft et forhold til Kristus. Jeg har aldrig betvivlet Guds eksistens, altid set Bibelen som en rettesnor. Men ligesom så mange andre mennesker, så har vandringen indimellem blandt været noget vanskelig. Ja, jeg har jo endog glemt Gud. Kære Gud, må du tilgive mig, at jeg vil så gerne vil tilbage til dig. Ja, jeg gør jo også, hvad andre mennesker siger, men jeg skal jo også gøre, hvad Gud siger, og jeg må jo også sætte Bibelen som det første for mig. Mit nuværende missionsarbejde, det er som kort indledning til min livshistorie med Kristus. Der viser jeg her et billede med de missionsmaterialer, jeg har holdt mig med igennem tiderne. Jeg går jo meget på gaden og appellerer til mennesker om at tro på Gud, og hvis de ønsker det, ja, så kan de jo så få en af mine materialer her. De her traktater, der hedder Husk på sabbatsdagen og Kom til mig, og som den her øverste, og Jesus renser synd i helligdommen, og de døde ved ingenting. Alle 4 traktater findes på mange sprog. Det vender vi tilbage til sidst i videoen. Alt det kan du også downloade, hvis du selv ønsker, og printe og dele det, og så kan du gå ind på min hjemmeside på efata.dk/gademission, hvor du kan downloade og selv printe. Jeg har også delt ud af bogen Den Store Strid, som er med til at formidle eller facilitere de 3 engles budskaber. Det er jo det, som vi som syvdages adventister har pligt til. Men folkene på gaden, de er jo forskellige. Og nogle gange vil de gerne have bogen Den Store Strid, andre gange vil de gerne have andre budskaber. Men vores udgangspunkt er helst, at alle læser hele bogen Den Store Strid. Men jeg har også printet enkelte bøger af Ellen G. White, af dem jeg har oversat her, som du ser vidnesbyrdene. Og så har jeg genløsningens historie også her. Men det er jo så nok så vigtigt at sige, at jeg er altså ikke forelægger. Jeg er ikke den, der udgiver bøger. Men jeg har jo været nødt til det, for der er jo ingen andre, der gør det. Så det er ganske kort om det, som jeg laver lige nu. Ja, jeg har jo været i menigheden i en stor del af mit liv, og da jeg var 18 år, der lod jeg mig døbe i Faderens, Søndens og Helligåndens navn, optage i 7-dages adventistsamfundet. Oversigten, som du ser her, den viser de menigheder, jeg har været i. Hvordan jeg som barn og ung var i Roskilde menighed, og de næste 12 år, ja, der var jeg medlem af menigheden i Roskilde. I 90'erne og begyndelsen af 0'erne, op til 2013, der var jeg i Køge adventmenighed, og så fra 2013 var jeg i København Adventistkirke, hvor jeg er lige nu, og hvor menighedsmedlemmerne med tak hjælper med dette, og tak til Sten,
der sidder ved siden af mig og hjælper med denne video. Jeg vil nu gå over til en mere kronologisk gennemgang af mit forløb i menighederne. Og det er lidt med fokus på de erfaringer, jeg har med missionsarbejdet, med menighedsarbejdet og min erfaring med Jesus. Derfor vil jeg gerne fortælle lidt om de steder, jeg har været på det meste af min tid. I begyndelsen af 1960'erne, der blev jeg født på Roskilde Sygehus, og det er jo det, du ser på billedet, hvor Roskilde er. Jeg er så opvokset på Sengeløse Mark, som ligger lidt længere mod København. Men jeg har også markeret Taastrup, hvor jeg bor nu og har været i nogle årtier. Det meste af mit liv har jeg haft fast tilholdssted netop i Sengeløse Mark, også lidt syd for Roskilde og nu i Taastrup. Men jeg har også boet andre steder længere væk i kortere perioder, såsom Tølløse, Gambia, Frederiksværk og Hedehusene. Ja, jeg er jo så vokset op i 1960'erne på et landsted med 8 tønder land ude på Sengeløse Mark. Det er kun 20 km fra Københavns Rådhusplads, men alligevel er det ude på landet. Der var jo rigt insektliv i 1960'erne. Der var en del natur, insektliv, fugle, ræve og andre dyr. Og som husdyr, ja, der var der jo høns på stedet, og så alle de elskede katte. Både min mor, far og farmor lærte mig op om Jesus, og jeg fik lov til at tage til børnesabbatskole ganske systematisk i menigheden i Roskilde. Men jeg vil godt vende lidt tilbage til min farmor, som ikke var medlem af menigheden, dengang hun levede. Hun underviste mig i almen dannelse, hvordan det var at være barn i et samfund. Og det har jo også betydet noget for mig, men det var jo som så mange andre børn jo altid mine egne forældre, der er mine forbilleder. Jeg blev på det tidspunkt underholdt og oplært af den børnelitteratur, som var på det tidspunkt. Og sabbatskolen, ja, de havde jo deres, altså børnesabbatskolen i Roskilde menighed, de havde jo deres pædagogiske fremlægning af bibelske historier med flonelbilleder, og hvordan at man med børnesange sang efter, hvordan man ligesom brugte kroppen virtuelt, og her der har jeg faktisk en sangbog fra min tid fra børnesabbatskolen, som jeg sang efter dengang man havde lært at læse. Så billedet her, der er fremme, det viser jo også Roskilde menighedsskole. Det var i slutningen af 60'erne, jeg begyndte i menighedsskolen. Det var jo en skole, der var oprettet til menighedens børn. For at sikre, at børnene fik en beskyttet opdragelse inden for menigheden. Og det har jeg egentlig selv tillagt menighedsskolerne stor betydning for. Og jeg er også blevet bekræftet lidt i det sidenhen i min oversættelse af Ellen Whites tekster, hvilken betydning menighedsskolerne har for børn. Sidenhen er det blevet fortalt mig, før jeg blev sendt i menighedsskole, at der har været store diskussioner mellem forældre og andre involverede, om jeg skulle starte i folkeskole eller i menighedsskole. Men jeg synes nok, at det har hjulpet mig lidt at starte i menighedsskolen.
I første del af 1970'erne, ja, der var min oplæring jo så i Roskilde Private Skole, den lokale menighedsskole. Og i begyndelsen, jamen, der blev jeg også hentet og bragt med egen bil, men altså med min mor, der kørte mig. Og jeg har jo også selv måttet tage bussen på egen hånd, og lidt stå på egen ben også på det tidspunkt. Og der var jo også på Roskilde Private Skole, der var der jo også, mens jeg var der, et skolelederskift, som egentlig gjorde et stort indtryk på mig. På de forskellige måder, at Roskilde Private Skole blev ledt på. I 2. og 3. klasse fik jeg nogle amerikanske bøger, hvor at Viggo Jørgensen så oversatte teksterne på sin spritduplikator, og vi klippede og klistrede så teksterne ind oven på de amerikanske tekster. Der var jo billeder af, hvordan, og det var jo bøger, der netop var lavet til menighedsskoleundervisning i de klassetrin, som jeg jo nu var i på det tidspunkt. Billeder af, hvordan stjerneregnen den faldt, og billeder af, hvordan at Ellen White, hun var et fremtrædende skikkelse for adventbevægelsen. Jo, i menighedsskolen, der blev vi lært grundigt op i adventpionerernes tilgang, Joseph Bates og hvad de hedder alle sammen. Okay. Men vi blev også i menighedsskolen konfronteret med historiebøger, hvor der var udviklingslærer og om flere millioner år og alt det, som man jo også underviser børn i, også på det tidspunkt. Og jeg husker så tydeligt, hvordan førstelæreren på det tidspunkt sagde, at det var jo en frygtelig masse ævl, der stod i de her bøger, og det følte jeg mig rimelig godt opløftet og beskyttet af, at den vinkel også kom frem. Jeg må indrømme, at jeg har efterfølgende sådan tænkt lidt, hvordan det egentlig havde betydet noget for mig at være i menighedsskole, frem for at komme i folkeskole. Billedet, vi ser på øverste venstre side, det er fra Regnemark, hvor Roskilde og Ringsted menighedsskoler havde opbygget en jernalderlandsby. Man overnattede i spejdernes telte og spiste ved et bord på stedet. Men vi ser her et af husene, som blev bygget op, og der var et jernalderhus, der blev bygget op igen på det tidspunkt. Jamen, der har jeg jo nok været i 9-10 år. En tid, hvor jeg var jo sammen med jævnaldrende menighedsmedlemmers børn, både i menighedsskolen og i sabbatskolen i kirken. Så det var jo egentlig på en måde et lidt tæt knyttet samfund. Børnesabbatskolen var rykket, som egentlig var inde i præstesværelset, jamen den blev så rykket ud i den lille sal. Der var jo mange børn på det tidspunkt, og det var opdelt i aldersgrupper. Og her i 70'erne, ja, længere op i 70'erne, der foregik det jo også nede i ungdomslokalet, nede i kælderen, hvor jeg husker, jeg sang efter den her sangbog. Det andet billede på højre side, det er fra en tur, hvor 1973, hvor forældrene tog familien med til Bornholm. På det tidspunkt, der var der jo menigheder både i Tegn og i Rønne. Og billedet her, det viser, hvordan at familien var med ude på en fisketur sammen med Daniel Falk i hans kutter. Og sammen med en masse turister, som Daniel bød ind og fik hyre for, fordi at de skulle med ud for fisketur. Det var egentlig også en oplevelse for mig at se, hvordan folk de fiskede. Men som du måske ser på billedet, så står min bror her og kigger ind i førerhuset og ser, hvad der foregår derinde. Og ja, det er mig, der står derinde
og styre ved roret, og Daniel han stod bare ved siden af og sagde, jamen jeg skal bare følge kysten her langs. Jeg synes, det var egentlig meget lidt stort og voldsomt ansvar at have, men det var i hvert fald det, jeg fik lov til at styre kutteren. Der var også andre børn, der fik lov til at styre. Det var jo meget sjovt alligevel. Så skal vi snakke lidt om mit spejderliv, så jeg har taget det her tørklæde på. Det er et førertørklæde, jeg har med her, men på det tidspunkt, der havde jeg jo det almindelige tørklæde med også, og det ser du så, hvor jeg sidder for bordenden i nederste billede på venstre side. Jeg kom jo ind i spejderbevægelsen som 12-årig, og jeg følte jo nok, at jeg tidligere i det tidspunkt, der var jeg egentlig nok lidt for lille til at komme ind. Men da jeg kom ind i den alder, jamen der kom jeg ind i det med fuld kraft, og billedet, som du ser her, hvor jeg sidder ved bordenden, og Erik han sidder ude på højre side, der havde vi en tur til lejre, hvor vores forældre var med, og det vil sige, at min far var også med på den tur her. Så var der en anden spejderlejr nogle år senere, det var 1975 til Enebær Odde. Og jeg skal lige se her, hvad jeg har her, som jeg ikke har fået med på i min taske. For det var nemlig mine nøgler, og dem viser jeg her. Og det var jo en fælles spejderlejr for både Øst- og Vestdansk Konferens på den fynske hoved, og der var under den uge, der var spejderlejr, der var der et sportsstævne i Otterup, på Otterup Stadion. Og under det sportsstævne, der holdt jeg en lille pause. Jeg skulle drikke en sodavand, og jeg lukkede jo sodavanden op med den her oplukker her. Og jeg opdagede jo så ikke, at nøglerne ikke var kommet tilbage i lommen. Og så, da jeg opdagede, at nøglerne var væk om aftenen, så var den store ulykke jo. Hvor var nøglerne blevet henne, og også dengang, der havde jeg det jo meget med at falde på knæ, som jeg også gør i dag, og bad til Gud hjælp mig. Men miraklet ville, at jeg fik overtalt nogle ledere til at køre mig ud til sportspladsen igen i bil og lede efter nøglerne. Det var jo egentlig i sig selv en lidt besynderlig situation, fordi det var blevet mørkt, og man kunne ikke se noget ordentligt, og vi gik sådan lidt i samlet trop ned af pladsen der, jeg vidste ikke. Og ja, miraklet ville jo så, at netop en af mine fødder faldt over nøglerne, og jeg fandt mine nøgler igen. Så jeg har dem jo den dag i dag som bevis på det. Og det var jo som at lede efter en nål i en høstak, men det var jo et bevis for, hvordan at Gud han hører bøn. Først i 1977, altså i sidste del af 70'erne, jamen der var jeg så ved at forlade menighedsskolen og gå over til folkeskolen. Jeg husker, og jeg ved godt, jeg gentager meget det her med menighedsskole. Det gør jeg simpelthen, fordi at det betød rigtig meget for mig på det tidspunkt. Og det ved jeg godt, det betyder det måske ikke for alle menighedsmedlemmer, der har gået i folkeskole, og fred med det, vi har jo hver af vores erfaringer. Jeg gik over til folkeskolen, og således egentlig fik min hverdag en anden betydning, da jeg for første gang egentlig skulle være sammen med ikke-troende. Men det var søde og venlige mennesker, udefra kommende mennesker. Jeg kom ind, og jeg kom i gang med et undervisningsforløb der i 9. og 10. klasse. Jeg har ikke været på Vejlefjord skole. Jeg har været på Sjælland hele mit liv, eller det meste af mit liv.
Således så, men altså spejderarbejde, det fortsatte jo, og det fik jo egentlig en lidt stærkere betydning for mig, da jeg gik over til folkeskolen. Jeg var vist nok på det tidspunkt også blevet spejderfører, altså fået mesterkammeraten og fået ansvar for de unge mennesker og tage med dem ud på spejderlejre. Okay. Men jeg fortæller meget om mit forhold til menigheden og hvad jeg har gjort i menigheden, og det er jo egentlig også, hvad jeg egentlig også skal sætte fokus på, det er jo mit forhold til Gud. Hvordan jeg har været overgivet til Gud, men også hvordan det har betydet noget for mig at være omgivet af gudsfrygtige menighedsmedlemmer, som jeg så har følt mig mest tryg ved. Men jeg har egentlig aldrig rigtig sådan følt mig meget begejstret for at læse bøger og lave selvstændige bibelstudier. I hvert fald ikke på det tidspunkt. Det er jeg nok begyndt på senere hen med det mere belæste liv. I 1980'erne, og det er så den 21. marts 1980, fredag aften, ja, der lod jeg mig så døbe og rense på ny og overgive mig. Jeg blev optaget i Roskilde menighed, og det er jo det, vi ser på billedet til venstre. Og i modsætning til det ægtepar, som jeg også blev døbt sammen med på det tidspunkt, ja, der fik jeg så bogen Uddannelse som dåbsgave af dåbsforretteren. Det var Carl David. Det har ofte undret mig, hvorfor jeg netop skulle have den bog, og de andre ikke fik den. Jeg har tænkt lidt over det. Men jeg har jo fået den her bog af Ellen White, og jeg har jo også, altså på det tidspunkt, der var jeg jo også et sted, hvor jeg jo egentlig kendte meget menighedsmedlemmernes holdning til netop Ellen White, at Ellen White jo var det her kuriosum, men at det så var Bibelen og troen på Gud, der ligesom var det, som menigheden lægger fokus på. Ja. Men jeg havde fået bogen Uddannelse, og jeg læste den naturligvis som tak for gaven. Og jeg bemærkede mig jo her, den måde teksten var sat op på, det var jo ikke sådan dynamisk tekst med handlinger i, men mere belærende undervisning, og Ellen White, hun underviste jo her om karakterdannelsen, og den havde jeg jo tænkt meget på. Hvorfor skrev Ellen White meget om karakterdannelsen i bogen Uddannelse? Jeg havde også på det tidspunkt læst bogen Den Store Strid, og det var jo meget om det her med, hvordan Luther svigtede for Calvin, hvordan reformationstiden havde været, hvordan Bibelen havde overlevet igennem tiden, og det er jo det, som jeg også underviser så meget om i dag, og så også om kamp mellem godt og ondt. Så egentlig forekom teksten i bogen Uddannelse mig egentlig sådan lidt kedelig, fordi den var mere belærende. Men jeg har jo fået noget ud af det, eftersom jeg bemærkede mig det her med karakterdannelsen, som har vendt tilbage til mig i mit liv. I 1980'erne var jeg i gang med erhvervsuddannelserne. Og det var egentlig først der, jeg egentlig sådan rigtig mærkede det verdslige liv. Menneskerne omkring mig i gartnerifaget der, de havde jo behov for at prøve en afholdsmand af med alkohol og se, hvordan at sådan en from person reagerer på at drikke alkohol og søge efter den djævel, der ligesom betød noget for meget for dem, hvordan at denne djævel virkede inde i sådan et menneske som mig. Egentlig så forekom den vinkel mig ret irriterende.
fordi jeg jo interesserede mig mere for sådan de lidt dybere ting, og måske også de lidt ædlere ting. Så det gjorde jo egentlig også, at jeg følte mig ret ensom. Det var jo en tid i nogle år i mit liv, hvor jeg skulle have uddannelse og stifte familie, og begge ting, de afhang jo meget af menneskers medvirken for at komme derhen til det punkt. Således var jeg overladt til at kæmpe kampen helt alene for mig selv. Der var mennesker omkring mig med gode intentioner, erhvervsvejledere, studievejledere, og tak for det. Men disse mennesker, de forstod jo ikke helt den åndelige dimension. Ensomheden fyldte rigtig meget for mig på det tidspunkt. Og jeg havde det meget i tanke og sind, og det gjorde, at jeg heller ikke havde så meget overskud til at studere Guds karakter nærmere, som jeg egentlig også gik og tænkte på. Ligeså var mine jævnaldrende jo i gang med at stifte familie. De havde jo netop fået en sparringspartner fra det modsatte køn, som jeg jo netop selv mærkede det store behov for. Ja. Og så var der jo så det med, at når jeg kom til andre mennesker og havde med interaktion der, og også søgte lidt og få et fællesskab og få et fælles samarbejde, jamen så kom det jo også det frem, at folk de interesserede sig jo ikke for Gud. Det ville de bare ikke. De ville ikke Gud. Og det var jo også en ting, jeg måtte tage til efterretning. Så jeg brugte jo rigtig meget energi på alle de kampe, og det gjorde jeg jo egentlig de næste 20 år af mit liv. Det skal dog retfærdigvis siges, at jeg jo dog har været nogle forhold igennem, både dengang og senere. Men temaet har jo egentlig aldrig været Gud, men mere det, at man skal dyrke fælles traditioner og skikke, som man ligesom har følt binder sammen. Men det var jo en periode, hvor jeg var i gang med min erhvervsuddannelse. Okay, vi vender tilbage til mit lille dias her og ser på billedet til højre her, hvor jeg sidder på en letvægtsmotorcykel og smiler. Det er fra 1984, og jeg er i Gambia i Vestafrika. Jeg var blevet færdig med gartnerens grundfaglige uddannelse, og nu var jeg så kommet ned til Gambia til pastor Louis Nielsens missionsstation, hvor jeg hjalp ham med at drive gartneri qua min uddannelse. Jeg oplevede således igen menighedsmedlemmer omkring mig, hvordan at det afrikanske menighedsfællesskab det fungerede. Jeg kunne sammenligne dette med det, jeg kendte fra menighedslivet i Roskilde, og jeg var egentlig glad for at møde disse uomvendte afrikanere, som lod sig ansætte i missionsvirksomheden, og hvordan de efterhånden også lod sig døbe ind i menigheden. Der var også et skolebyggeri på stedet, og det var også med til at sætte et mere levende billede på de mange missionslæsninger, som jeg havde hørt fra og selv læst op i sabbatskolen. Og efter det lille års tid, så var jeg tilbage på Sjælland til Danmark. Jeg endte i Tølløse igen, hvor jeg boede, for at fortsætte en videregående gartneriteknisk uddannelse. Og Tølløse, det ligger nærmere Holbæk.
Så jeg fandt det som studerende naturligt at opsøge de lidt nyere menigheder. En ny menighed, som jeg egentlig ikke kendte så meget til, og for dem var det jo også naturligt, at der kom studerende til deres menighed, ligesom jeg også oplevede med min egen fætter, da jeg opbesøgte ham i Aarhus, og hvordan han også som studerende var omkring deres menighedsfællesskab. I den sidste del af 80'erne, ja, der fik jeg jo så afsluttet min gartneritekniske uddannelse. Jeg tog en lille kort familiebesøg over til Wisconsin i USA for at besøge min morbror. Og igen må jeg undre mig lidt over de valg, folk de tog omkring min person. Min morbror han valgte at tage dette billede, du ser her på øverste venstre hjørne, hvor jeg står foran kirkebeskrivelsen til Appleton-menigheden i Wisconsin-staten, og ligesom knytte mig til det, som jeg jo er involveret i, 7-dages adventistsamfundet, som her er USA. Og ja, jeg var jo med også i efterfølgende eftermiddagsmøde, de 2 sabbater, jeg var derovre, til et eller andet singletræf, hvor at menighedsmedlemmerne fortalte lidt om deres liv, og hvordan de ligesom havde fællesskab der. Det var egentlig lidt interessant for mig at høre. Ja. Okay. Vi går lidt længere ned til næste billede, og det er billedet til på højre side. Du ser Ulrik Madsen. Han står på Roskilde Torv og deler ud af Sundhedsbladet og Tidernes Tegn, og vi ser også, hvordan der står en stavlfuld konfrontation på bordet her. Og det var jo egentlig Ulrik Madsen, som lærte mig op i gademission. Ulrik han var velkendt i Roskildes byliv fra før han kom ind i adventmenigheden. Meget kendt ansigt, var meget rundt omkring. Så han skulle jo have fat i alle folk, han kendte. Og han stillede sig op på Stændertorvet her lørdag formiddag, mens vi var til gudstjeneste, fordi der var fyldt med mennesker på Roskilde Torv. Præcis det samme, som jeg også gør i dag med København efter gudstjenesten. Og vi ser, hvordan han står med bladet her, og det var egentlig et meget interessant fællesskab, der var her. Det var faktisk et tidspunkt, hvor Ulrik selv døde, og ganske pludseligt, og jeg førte så gademissionen videre selv på egen hånd, og jeg havde også en julebod, der blev bygget en stor julebod op i juletid på det sted, som er lejet, og den fik jeg også lov til at føre videre året efter også. Vi stod ud foran og delte ud af traktater af Tidernes Tegn og af Sundhedsbladet. Ja. I 1990'erne, ja, vi skal faktisk tilbage til 1989. Der begyndte Torben Nybo, som jo var en del af Roskilde menighed, og været aktiv og med i menighedens arbejde. Og han begyndte jo i 89 at udgive de her blade her, hvor faste grundvold, som vi jo også ser billeder af på skærmen. Jeg har taget nogle flere numre med her. Det var vist nok til 96, at de her blade
blev udgivet altså i en 6-7 års periode. Og Torben Nybo, han trak jo også menighedsmedlemmer i, blandt også mig selv, fra menighedsfællesskabet. Vi var jo stadigvæk en del af menighedsfællesskabet, til nogle private møder, som han holdt på sin private adresse. Det var der jo ikke noget galt i, det kan enhver jo gøre, og vi fik jo også et missionsfællesskab ud af det. Jeg havde egentlig ikke noget specielt nært forhold til profetiens ånd på det tidspunkt, men han holdt møder der, og mange af de mennesker, som også kom fra andre dele af Sjælland, det var jo folk, jeg kendte fra spejderarbejdet, fra Midtjyllands trop, hvordan at jeg også havde kæmpet sammen med dem ude i spejderlivet, og det var jo spændende for mig at mødes med disse mennesker igen. Men det, der var specielt ved det fællesskab, der var ved Torben Nybos møder her på Hornsherred, det var deres interesse for profetiens ånd. Og vi ved, hvordan Ellen White har profeteret om problemerne, der vil opstå i menigheden her i den sidste tid. Og det var jo også lidt det, der var temaet ved disse møder. Man konstaterede, hvordan man i det officielle adventistsamfund havde lidt problemer med læren, og det er der masser af menighedsmedlemmer, der har holdt foredrag om, så det behøver jeg ikke at fortælle om her. Men også deres store interesse for profetiens ånd. Og det er her, jeg tror, at der kommer noget specielt ind, fordi Torben har jo senere fortalt mig, hvordan at de bad for mig. Og det er måske lidt den Helligåndens vejledning, der har gjort, at jeg også er kommet til at oversætte Ellen White-bøger. Det kommer vi nok tilbage til lidt senere. Men altså, jeg fik jo i hvert fald, jeg blev overbevist om, at jeg skulle begynde at oversætte, så jeg begyndte at oversætte lidt om vidnesbyrd for prædikanter og hele den rækkefølge, der er her. Jeg ved ikke, om jeg kan se lidt mere teksten her. Ja, tak for det. Jeg skal lige nævne de billeder, der også står på skærmen her fra 1990'erne. De er fra Het Kervel i 1990 fra Holland. Og det var lidt i forbindelse med det fællesskab, som jeg beskrev før fra Torben Nybos møder. Hvordan at det var jo egentlig et større netværk ude i Europa, der havde bygget sig op der. Og det er der, Het Kervel kommer ind. Jeg havde selv haft en 14-dages tid dernede som gartner, og har senere også været der til nogle af deres stævner. Og netop det her stævnemiljø, det var jo noget, jeg kendte fra Kikhavn. Hvordan man i menighedsregi var samlet og holdt stævner der. Og her der gik det jo så lidt mere på hvor faste grundvoldsbevægelsen, som det jo hed dengang, og hvordan man agiterede for det. Men nu kommer jeg så til det, som jeg egentlig gerne ville fortælle om. Nemlig at jeg også i 90'erne begyndte at oversætte. Og det var jo fordi, der var mennesker, der bad for mig. Jeg begyndte at oversætte vidnesbyrd for prædikanter og råd til sabbatskolearbejdet, og så senere hen, jamen så begyndte jeg jo så med vidnesbyrdene her. Det er så bind 8 og 9, og jeg begyndte faktisk at oversætte bind 1 og meget sådan bogstaveligt talt frem. Mit oversættelsesforløb kan du læse på min hjemmeside efata.dk under produkter. Og jeg fik faktisk i løbet af 90'erne fik jeg faktisk fuldendt hele vidnesbyrdsserien 1-9. Og det var jo ikke min mening. Jeg ville jo bare oversætte bind 1 og bind 2. Og jeg havde forbindelse med Torben og det. Vi havde også forbindelse med den kristne
PC-klub nede i Åben Rå, som også leverede tekster og hjalp mig med tekster med det. Og tak for, at de mennesker også hjalp mig i dette arbejde. Så jeg fik faktisk oversat hele bogværket sammen i 1999. Ja. Samtidig med, at jeg oversatte dette bogværk, så havde jeg også et fuldtidsjob på det nærliggende gartneri. Og det gav lidt problemer for mig, fordi fuldtidsjob, jeg husker, hvordan jeg om morgenen måtte forlade lejligheden med opslåede bøger, med tanker, som jeg jo gerne ville have gjort færdig, og jeg stod så der og skulle hen og passe mit gartneriarbejde. Og jeg stod op ved potmaskinen der og skulle til at potte nogle bøger. Jeg begyndte faktisk at græde på et tidspunkt. Men jeg var tapper, og jeg holdt ud og passede mit erhvervsarbejde, samtidig med, at jeg fik lov til at arbejde med dybere tanker. Okay. Jeg kan sige, at med hensyn til vidnesbyrdsbindene her, jeg fik lavet, der var det jo mit privilegium, så sent som i næst sidste udgivelse af Adventnyt, der fik jeg lov til at redegøre for, hvordan dette værk blev oversat, og menighedslæserne fik dermed også mulighed for at anskaffe sig vidnesbyrdsættet at læse i. Inden jeg skifter billede, så vil jeg da godt lige fortælle lidt om næste årti, nemlig i nullerne. Hvordan at jeg begyndte at oversætte andre bøger. Det var blandt andet den, jeg viste her, også Genløsningens historie, og igen læser du hele rækkefølgen på min hjemmeside. Men op i nullerne, det var nærmere omkring 2007, jamen der begyndte gartnerifaget ligesom at løbe tør. Der var ikke flere gartnerier, jeg blev nødt til at skifte branche. Og det var ikke nok med, at jeg måtte skifte branche over til som sosu-hjælper. Jeg skiftede også lidt karakter på mit hjemmesidearbejde på EFATA. Det havde jeg kørt siden 2000. Men jeg begyndte også at lægge, på det tidspunkt 2007, begyndte jeg også at lægge Ellen White-bøger ud, de bøger, som jeg havde oversat igennem tiden, og jeg begyndte at lægge ud på nettet i søgeform med det som fokus. Det var et stort programmeringsarbejde, og der gik meget tid med at bygge Ellen White-bøger op, sådan så de blev til glæde for skandinaviske brugere. Billederne her, jeg viser fra nullerne, det er jo lidt fra menighedslivet, der var på det tidspunkt her øverst til venstre. Der er det jo en lille kort bemærkning fra Torben Nybo til et årsmøde inde i Nærum for Østdanmark. Og det andet billede, jamen det er jo op fra Torshavn. Det var op, hvor jeg var oppe at besøge Ib Jensen. Ham var jeg oppe at besøge flere gange. Det var vist nok i 07-08. Og på et tidspunkt, der gik det så vidt med Ib Jensen, at vi lavede en lille temaaften op i Torshavn menighed, hvor jeg fik lov til at vise nogle lysbilleder. Det var vist nok min Afrika-billeder, jeg viste på det sted. Ja. Men jeg beskriver her en masse rundt om i menighedslivet, og det mit personlige gudsforhold, jamen det har jo altid kommet ind
og jeg har været glad for at have haft mennesker omkring mig, som har haft lidt den samme situation, hvor vi har bedt til Gud 3 gange om dagen, hvor vi har læst i vores bibler, og hvor vi overgiver selvet hver dag, sådan som Paulus han også foreskriver. Det giver mig lidt styrke netop at være iblandt menighedsmedlemmerne, og det har også givet mig kraft til at missionere udadtil, sådan så vi også har beskrevet det med Ulrik og Gademissionen i Roskilde. Og tak Gud for den styrke, du gav mig der. Vi går op i 2010'erne. I 2008 til 2013, der var jeg jo egentlig lidt involveret i lægmands forkyndelse. Jeg havde nogle faste ture til Tegn Adventkirke 2 gange om året, hvor jeg fremholdt sabbatskole gennemgang og holdt sabbatskole gudstjenester, og fik egentlig også lidt ry for at tale lidt meget om Ellen White, men det var jo mit speciale. Men jeg havde jo også bibelske emner, jeg skulle fremholde. Og det gjorde jeg jo med glæde. Og tak for den erfaring, jeg fik der. Udover det, jamen, så fik jeg jo også lov til at tale i sjællandske adventkirker, Slagelse, Næstved, København, hvor det ellers lod sig gøre, at jeg fik lov til at komme til. Men det gik lidt igen, alt det her, i sig igen, efter som hvem det var, der nu stod som administrator for lægprædikanterne. Og i 2013, jamen der var det jo så, jeg var jo i Køge menighed på det tidspunkt. Der flyttede jeg jo så menighedsbrevet til København Adventistkirke, hvor jeg jo også er i dag. Jeg var kommet derind for at drive mit intensive missionsarbejde på Københavns Strøg, fordi at der var jo også andre mennesker, der gik på det sted og fortalte deres budskaber, ja, enten religiøs eller ikke religiøs karakter. Så det var ligesom naturligt for mennesker at høre, hvordan jeg også henvendte mig med mit budskab, nemlig tre engles budskab, bogen Den Store Strid, og jeg har også delt ud af lifestyle traktater og korrespondanceskolens traktater, før at vi egentlig gik mere sådan seriøst ind, eller massivt ind i at kolportere bogen Den Store Strid på Strøget. Det var i forbindelse med Ted Wilsons verdensomspændende DSS-kampagne, som kørte i begyndelsen af 10'erne. Og den er jo så begyndt igen. DSS-bøgerne, det var jo en stor opgave at give til mennesker. At give mennesker en hel bog at læse i. Så der var jo også mange mennesker, der sagde på gaden til mig, jamen det er jo en stor bog, og så gik de jo igen, uden egentlig at have fået noget med sig. Og det var jo der, at jeg egentlig begyndte at lave de her små traktater. Kom til mig, gik jeg jo med i en årrække, og så på bagsiden, der anmelder jeg jo så bogen Den Store Strid, i håb om, at man vil få den bog og komme til den enten fysisk eller på nettet og læse bogen Den Store Strid. Det var jo egentlig mit, men det var jo også menighedens mål, at mennesker måtte læse bogen, fordi at der er jo en advarsel i de tre engles budskaber. Men i dag, der går jeg jo så mere rundt på gaden og opfordrer folk til at komme til Jesus. Og så et dag, jamen så var det jo, at nogen, der gav den her bog, kom til mig, så sagde de jo så, ønskede mig meget velmenende og pænt sagt, god søndag og have det godt.
Og det synes jeg egentlig var lidt for meget for mig, for det var jo egentlig ikke det, der var mit budskab. Det var jo, at vi skulle huske sabbaten, og således udviklede jeg jo så Husk sabbatsdagen, traktaten. Og det er jo så den, der har fået den store betydning sidenhen. Så nu kommer vi op til det årti, vi er i nu, i 20'erne. Hvordan at Husk sabbatsdagen ved Guds nåde, har jeg fået lov til at dele den ud i en række år, og faktisk har jeg delt 40.000, efterhånden har jeg delt 40.000 kopier ud af den på dansk alene. Og dertil så kommer der jo en masse andre sprog, svensk og engelsk, som jeg også har delt ud af. Og du ser jo så på billedet her øverst til venstre, hvordan at traktaterne ser ud, men også på billedet til højre, øverst til højre, på Danmarks kortet, hvordan at jeg har været rigtig mange steder igennem i Danmark, i Sverige, Færøerne og Nordtyskland. Jeg er også en tur nede i Schweiz, har jeg også delt ud af de tyske Husk sabbatsdagen traktater. Og ligesom sat et stort fokus på den, fordi det er jo et enkelt, for adventister i hvert fald, et enkelt budskab. Jeg har også bogen, traktaten her om helligdommen, hvordan den har betydning og forståelse, et særkende for adventmenigheden, hvordan vi som, ikke kun som adventister, men hvordan vi som syndige mennesker har behov for at komme til helligdommen, hvor Kristus er, og blive renset for synd, for blive rene, sådan så vi kan være sammen med Jesus i de evige boliger. Så vil jeg også nævne den her traktat, som er den sidste, jeg lavede om de døde ved ingenting. Og det er jo også det er jo så noget, jeg måske mest har fordelt her i efteråret, når folk de fejrer Allehelgens tiden på en måske mere amerikaniseret måde. Det er det, der kaldes for Halloween. Ja. Du ser, hvordan at de her traktater står legnet op på billedet her. På øverste venstre side. Da den første her kom til mig traktaten, den er på 8 sprog, og Husk sabbatsdagen, den er på 19 sprog, og Helligdomstraktaten, den er også på 8 sprog, og den sidste her, Døde ved ingenting, den er bare på 3 sprog. Men der udbygges, menighedsmedlemmerne er søde til at hjælpe, og tak for det. Så er der bogen Kristi lignelser, Christ Object Lessons. Den har jo været udgivet Dansk Bogforlag, men det bliver jo ikke udgivet som missionsbog, og det har jo været lidt til ærgelse. Fordi det er jo en bog, der egentlig Ellen White har skrevet netop til kolportageformål, som vi skal gå ud med fra dør til dør. Så jeg har oversat Christ Object Lessons en gang til, udover de oversættelser, der er i forvejen. Kalder dem Kristi illustrerede lektier. Og så har jeg så delt dem op i små hæfter her, når frø skal spire. Finde det gode. Der er stadig håb. Så er der også et fjerde hæfte, jeg ikke har fået med i dag. Og så er der det sidste og femte om talenterne. De dækker lidt det hele. Men tilsammen der udgør alle 5 hæfter bogen Kristi lignelser. En meget enkel tilgang, jeg går på gaden med, når jeg for eksempel, og det er mest den her, når frø skal spire, men også talenterne, jeg går ud med.
så er det jo, at jeg fortæller folk om, hvordan at man skal lægge frø i jorden, hvordan noget af frøene falder i dårlig jord og ikke kan spire ordentligt op og ikke bliver ordentligt. Solen svider noget af det ned, og noget af frøene kommer i god jord og spirer op. Og jeg nævner ikke et ord om Kristus, men man finder hurtigt ud af, når man ser teksten her, at det jo netop er Kristus. Det har været en tilgang, jeg har været rigtig glad for at præsentere. Også hæftet talenterne har også været gode at gå med, men alle fem hæfter, de er vældig interessante for mennesker, der interesserer sig for Kristus, som gerne vil høre lidt mere om Jesus. Hæfterne her, det er jo de danske, jeg har taget med her. De 3 af dem er også på svensk, og et enkelt af dem er også på færøsk. Jeg vil også godt nævne lidt om bogtrykningen. Og det er jo så de her bøger her, jeg også har vist et par gange. Og jeg må jo stadigvæk sige, at vi printer jo bøgerne, og vi får jo bundet dem ind og får dem gjort præsentable. Og det er jo kun fordi, at der ikke er andre, der ønsker dette. Men bøgerne er altså lige vigtige, uanset om de bliver trykt eller ej, så nogen må jo trykke bøgerne og formidle dem sådan, så de også kan blive læst ude i menighederne, ude blandt menighedsmedlemmer. Bøgerne de står til rådighed for menighedsmedlemmer, og man kan gå ind på min hjemmeside på efata.dk/bog, hvor bøgerne, de bøger, som der i hvert fald er blevet printet og trykt på en eller anden måde og bundet ind, hvordan de står til rådighed, og hvordan man kan henvende sig. Og det sidste, jeg går lige tilbage igen. Det sidste billede, jeg lige skal vise, det er billedet nederst på højre side, der viser en opslået bog, nogle briller og lidt korrekturark, og det illustrerer jo det store korrekturarbejde, som også pågår i øjeblikket af alle de mange danske, svenske og norske Ellen White-tekster, der er blevet oversat. Hvordan at der på ellenwhite.dk, Ellen White, SC norsk ellenwhite.dk, hvordan at man inden for hvert afsnit på den hjemmeside kan klikke på et lille gråt, ubetydeligt link for enden af hvert afsnit, der hedder ret, og hvordan man der kan gå ind og sende sin korrektur ind af de tekster, man læser på Ellen White hjemmesiderne. Således, når man sender sine rettelser ind, så kan jeg vurdere det, og så kan jeg rette teksten og gøre den bedre. Og takket være dette system, og takket være, at det stadigvæk er i gang, så kan vi løbende få lavet korrekturer på de bøger, som vi sender ud. Det sidste billede, jeg gerne vil vise, går lidt tilbage til det, der egentlig var kulminationen i mit adventistliv, men også i min egen personlige forhold til Kristus, nemlig det, at jeg valgte over for Gud at sige ja til at blive døbt i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Det her billede, det er jo så den 21. marts 1980, hvor Carl David Andreasen han døbte mig efter eget ønske. Lad mig slutte denne lille video af med en bibeltekst, som i mine unge dage, ganske unge dage, har betydet noget for mig. Jeg har streget det under i en af mine bibler med både blå og rød. Og det er fra bjergprædikenen, det er fra Matthæus 6, vers 19-21, hvor Jesus han opfordrer og siger: saml jer ikke skatte på jorden, hvor møl og rust fortærer, og hvor tyve bryder ind og stjæler, men saml jer skatte i himlen, hvor hverken møl eller rust fortærer, hvor ingen tyve
bryder ind og stjæler. Ti, hvor din skat er, der vil også dit hjerte være.